Ja, det, Æh, på, på lige her, har, har han mobiliseret øh, indsatte i russiske fængsler? Jamen altså, der har jo været meget tale om den her Wagner-gruppe, som er den her ja, lege her, ja, nej, der har det været, det. været. De har jo taget rundt og rekrutteret fra fængslerne i vildskab. Og rigtig mange af dem, der er døde omkring Bakhmut, det har været straffefanger, der er sat ind der. det er jo god business. Ligger der lidt øvelse i det for amerikanerne også, i at føre krig rigtig langt væk hjemmefra, i forhold til situationen i Taiwan også, eller i hvert fald at bidrage og flytte noget materiel fra A til B? Nej, for det har amerikanerne gjort non-stop siden 1990, det kan de sagt. Det du ved de godt, hvordan ja, ja, er. Ja, der, er okay. ikke, der, er ikke, noget i det der. Det er heller ikke noget med, at de skal ud og prøve nogle systemer, fordi i modsætning til kineserne, som ikke har været i krig i en menneskealder, så har amerikanerne været i krig non-stop siden murens fald. Så på den måde, det der med, at man skal ud og prøve noget nyt udstyr, det har jeg meget svært ved at se, har spillet nogen som helst rolle i, i de her beslutninger. Hvordan i internt i Rusland, for man kan sige, til at starte med, så var der jo, at der var nærmest live-udsendelser hver dag om krigens gang, og, og så er det lidt ned, fordi ja, tiden går, øhm, og de danske journalister er blevet, alle journalister er blevet stort set smidt ud af Rusland, og, og det er svært ligesom at få troværdige meldinger måske derfra. Hvordan er energien sådan internt i Rusland? Fordi jeg ved godt, de jo startede med at kalde det en special operation, det her. Det ved ikke, om det stadig bliver kaldt der er vel død for mange til man kan sige det er sådan en altså hvordan Men, er sådan energien altså man kan sige man har i hvert fald ikke taget man har ikke taget det fulde skridt endnu hvor man har gået ind og lavet en total mobilisering og hvor man siger at det er en eksistenskrig for, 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 for fædrelandet øh, ja. det er jo det, man, det er, man skal gøre hvis man vil til at føre krig på den store klinge og det er jo det han ikke har gjort netop fordi han godt kan se at det ikke er særlig populært det her der er jo mellem 50.000 og 100.000 russiske mænd, der er flygtet, da den her mobilisering af de 300.000 øh, mænd øh, blev hvad det hedder, foretaget. Øh, vi ser også protester i de store byer i St. Petersborg, i Moskva og andre steder. Og det er jo derfor, at russerne er startet med, at han er sagt, at tage minoriteter øh, fra Kaukasus og fra øh, hvad det hedder, Sibirien og andre steder i håbet om, at man ikke rigtig slider på de rigtige russer. Det er også derfor, at man har tømt de russiske fængsler, fordi man udmærket er klar over, at det vil være upopulært at at begynde at tage, han er så i uh, middelklassen ja, for de store ikke, byer. Præcis. Uh, og, og derfor har man har man trukket det og trukket det og trukket det, og nok også trukket det længere, end man burde. Så der er en bekymring for en underliggende utilfredshed, og man har også set, at, at russerne i flere omgange har ud, ud, udstationeret soldater i hovedstaden, fordi de har været bekymrede om, at der var et eller andet, der kunne ske. Men når det så er sagt, så vil jeg sige, at min læsning af det, og her lægger jeg mig op af de russlands eksperter, der følger Rusland meget tæt, det er stadigvæk, at russerne har, haft, Putin har haft fint styr den indrigspolitiske situation. Han har jo brugt tiden siden 14 på at kriminalisere øh, organisationer, der har tilknytning til Vesten. Han har lukket for den frie presse. Han har lukket for en rigtig opposition i parlamentet. Ja. Så han har 100% styr på, på sit bagland. Så jeg tror ikke, at en eventuelt opstand, der skal vælte ham, skal komme fra neden for befolkningen. Jeg tror, den skal komme fra en kreds omkring ham. Og der har han jo også været rigtig god til at lufte ud blandt de oligarker, som gjorde noget forkert. de, de falder. De falder. Ja, det er en pandemi ja, det er blandt det. de velhævende russer Ja. Der, de kan simpelthen ikke nærme sig en der var en balkon. Som sidste uge. Jeg så det, er en kvindelig general i sin bedste alder, hun ja. skvatter lige ud, det er så træls. Ja, prøv lige det... hør. Har, har han mobiliseret indsatte i russiske fængsler? Jamen altså, der har jo været meget tale om den her Wagner-gruppe, som er den her ja, ja. leje her. Der lege har været det, været. Der. De har jo taget rundt og rekrutteret for fængslerne i vildskab, og rigtig mange af dem, der er døde omkring Bakhmut, det har været straffefanger, der er sat ind der. Så ja, man har været ude og rekruttere for fængsler. Det gjorde vi jo historisk set også i Vesteuropa, når vi går baglæns. Ikke? Altså, men... Det er klart, det er smart, fordi ja. det er dem, folk savner mindst. Ja, og, ja, vil så... lidt ud, eller vil du blive her? Præcis. Nej, og, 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 så, der kan man give dem et tilbud, de ikke kan sige nej til, og så, får man, så får de heller ikke, og så laver de heller ikke mere kriminalitet. Så det har jo været en meget kynisk måde at, at, at gøre det på. Vi, vi, bliver nødt til lige at, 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 høre lidt mere om, om, jeg tror, det jeg vil kalde den her diskrepans mellem, hvad vi tror om Rusland og russerne, og så hvad der rent faktisk foregår. For det ved du jo også, at vi jo en part, og det er klart, at, at dansk journalistik og dansk formidling har også en skarp holdning til, hvad der foregår i Ukraine, og, og som Esben også var lidt inde på, fornemmer jeg, det var, at vi meget hurtigt sad med en forventning af, nu bliver de sanktioneret, og nu hvor ja, ja. de ikke have McDonald's længere, og sådan noget. Nu går der en uge, det er de fordi så, så kan de ikke mere, så, så er der ballade i hovedgaden, og den røde plads bliver overrendt, af demonstranter og alt det her. Jeg synes stadigvæk, der er en diskrepans mellem, hvad vi tror og forventer, og så hvordan det rent faktisk foregår i Rusland, fordi der er også noget, og det ved du, vi, vi skal også snakke mere om, det her informationskrig i det. Jeg hører nogle tal og læser nogle tal også for, for, for respekterede medier omkring de russiske tabstal, som er fuldstændig vanvittige. Jeg, jeg kan ikke begribe, hvorfor der ikke kommer en skarpere reaktion. Er det simpelthen stadigvæk fordi, at Putin formår, som du sagde før, at lægge fuldstændig lov på alle utilfredshed? Jamen det er jo ikke kun et spørgsmål om tvang og at lægge lov på og tvinge folk til Det handler jo også om, at. Ligesom vi i vores medier bliver præsenteret for en bestemt fortælling om hvordan verden er skruet sammen og hvordan det gode samfund ser ud, så har russerne jo levet med, at Putin har fortalt dem hvordan den, hvordan tak. verden ser ud og hvordan det gode liv ser ud og at vesten er degenereret, mm. og ikke at forsøge at underminere at traditionelle russiske værdier og at, at vesten er fjenden og så videre og så videre, og, så videre. og når du er blevet opflasket med det altid, og der skal vi jo huske på, at det er jo, at, at, at Putin sidder jo på medierne. Hvis du vil ud og hente uafhængig information, så skal du installere ulovlig software på din mobiltelefon eller øh, din computer, så du skal aktivt bryde loven for at få adgang til anden ja. information. Så langt størstedelen af den russiske, russiske befolkning får kun de officielle nyheder, og derfor så er der jo langt hen ad vejen øh, en forståelse af det, der sker, og de køber nok også et langt hen ad vejen øh, fortællingen om, at det er Vesten, der er onde ved, ved Rusland, og sådan har jeg jo et altid været, fordi ja. altså Napoleon angreb Rusland, tyskerne angreb 12. under 1. verdenskrig, de angreb igen under verdenskrig og så videre og så videre. så i, i i den optik, der kan man jo godt skrue en nogenlunde sammenhængende fortælling sammen omkring, som giver mening for for den almindelige russer. Ja, ja. Selvfølgelig ved russerne godt, at de ikke kan stole på de officielle medier, men et stykke hen ad vejen, så, så tror jeg at, at rigtig mange stadigvæk køber fortællingen. Selvfølgelig er de trætte af de store tabstal, ikke? Og, og de er måske helt op på i fald hvis vi tæller døde og sårede, så så er vi på den forkerte side af 100.000 set med med russernes øjne, og det er jo rigtig mange. Nu er det jo så også en meget stor befolkning, men stadigvæk så er det jo tabstal, som vi i Vesten har svært ved at forholde os til. Vi skal tilbage til Vietnam, før vi begynder at finde noget, hvor der er døde omkring 50.000 amerikanske soldater. Ikke? Jeg skulle til at sige, det er mere end de har mistet 20 år i Afghanistan. Nærmest. De ja, jamen, der mistede vi... Altså, hvis vi tager de amerikanske tabstal fra Irak og Afghanistan, så ligger vi omkring 10-12.000 deromkring. Ikke? Men, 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 altså, det, det er jo markant, markant, mere end det. Og det er jo også derfor, at russerne havde ikke nogen forventning om at skulle i krig på den her skala, i den her skala og det var der heller ikke andre der havde. De troede som sagt det ville være en hurtig sejr i ja, ja, ja. krig ligesom de andre de Hvor det? har ført.